Vi er i Hirtshals i Nordjylland, en by, hvor fiskeriet er hovederhverv, men også en by i det såkaldte udkantsdanmark. Hvad siger folk i Hirtshals så til EU? Det kigger vi nærmere på. Carsten Mølgaard, hvad er din første tanke, når jeg siger EU? Så er min første tanke om EU, det er fællesskabet, som vi er, i hvert fald som erhvervsdrivende i Danmark, er meget afhængig af. Er du glad for det? EU? Ja. Altså, når man så trækker lidt på det, altså direkte glad, det ved jeg ikke, men jeg ved, jeg er i hvert fald bevidst om nødvendigheden af det. Carsten, det er jo ikke nogen almindelig fiskebåd, det er et pelagisk fiskefartøj, vi står ved her. Isafold, hvad kan du fortælle om det? Ja, men det er, at det er et pelagisk fiskefartøj, er jo, at vi fisker på nogle stimearter, som lever op midt i vandsøjlen. Det er ligesom det, det pelagiske udtryk er. De muligheder, vi har fra Isafold at fiske på, det er, at vi kan fiske med not og med travl. Hvad er forskellen? Jamen, notfiskeri, det er ligesom det er et stykke net, der er 700 meter langt og ca. 200 meter dybt, dem vi har. Hvor man ligesom lokaliserer en fiskestime, sejler omkring den, og så indkranser man den enkelte stime, og så lukker man noten omkring den. Det kan så, man se på radar, alt det her? Nej, på sonar. Sonar? Ja. Ja. Radaren, det er overført. Okay, ja, og det andet fiskeri? Det er travlfiskeri, hvor vi ligesom har lidt mere tilgængelige af hele vandsøjlen. Ja. Altså tæt på overfladen, men også dybere ned i vandsøjlen. Mm. Fortæl lidt om, hvor stor den er, hvor tung den er osv. Jamen, Isafold er 76 meter lang og 14 meter 40 bred. Har en hovedmotor på 4.500 kW eller 6.120 hestekræfter. Hvor mange tons fisk kan I have? Vi har 2.300 kubikmeter RSV-tanke, så hvis vi ikke havde vand imellem de fisk, så er det så 2.300 tons. Men det har vi så også. Vi opbevarer fisken på den måde, at det bliver opbevaret sammen med havvand, som vi så nedkøler, og dermed bliver fisken kold. Det er den måde, vi opbevarer fisken ombord. Min nysgerrighed er skærpet. Giver du en rundvisning? Ja, selvfølgelig. Godt, lad os gå ind og kigge. Lise Jørgensen er næstformand i det pelagiske fiskerisproducentforening. Her har man også en klar holdning til EU. Jamen, jeg synes, at EU det er en rigtig god ting for Europa, at vi har et fælles samarbejde og kan stå sammen om nogle ting. Det gør jo mange ting nemmere. Hvad betyder EU for dig? Jamen, EU betyder, at man har nogle fælles retningslinjer, der gælder i Europa. Altså, i dag der er verden jo blevet meget mere sammenhængende, end den var før i tiden, og derfor synes jeg, at det er vigtigt, at man har et sted, hvor man kan lave nogle fælles tiltag og fælles beslutninger om, hvordan man gør forskellige ting. Og det betyder vel også noget for dit arbejde i EU? Jamen, det gør det jo helt sikkert. Altså, jeg vil sige, for fiskeriet, som jo er der, hvor vi agerer, der er det jo altafgørende. Altså, den type fiskeri, vi har, er det jo foregår jo i EU-farvandet, det meste af det. Vi har stort set ikke rigtig noget fiskeri i dansk zone, så for os er det jo meget afgørende, at vi er en del af EU. Som du kan se her, Hasse, så er de her RSV-tanker, som jeg snakkede om, at vi opbevarer fisken i. Der kan du se ned i en af dem her. Og du kan se, det er, der er 8 meter ned til bunden her. Men vi er sgu helt bange, du har højdeskræk. Og derfor så går vi selvfølgelig meget op i sikkerheden, at når det nu er så langt at falde, så bruger vi sådan nogle H-seler, som vi klipser os på her, ja, inden vi kan få forbindelse til faldsikkerhedsvejeren, inden vi går ned i tanken. Hvad betyder EU for dig og firmaet? Jamen, det betyder, at vi har adgang til at fiske der, hvor vores fartøj kan fiske. Hvis man kigger på et kort og ser de danske farvande, så vil man, og hvis man har lidt forstand på fiskeri, så vil du hurtigt opdage, at vi vil ikke kunne eksistere, hvis ikke vi har andre farvande end danske farvande. Så det dumme spørgsmål, hvorfor fisker de pelagiske fartøjer ikke bare i de nære farvande? Hvad er svaret til det? Jamen, det er fordi de arter, vi fisker efter, slet ikke er i de danske farvande, i de mængder, som vi fisker. Her monterer vi fiskepumpen, vi bruger, når vi fisker med travl. Så det er simpelthen den måde, vi får fisken ombord med, det er med sådan en pumpe her. Har din holdning til EU ændret sig gennem årene?
Jeg er i hvert fald blevet mere bevidst om vores afhængighed af EU, og jeg synes da især i Brexit-tiden bliver man da lige mindet meget om EU's betydning. Jeg håber, at den danske borger også ligesom finder ud af, at der er andre historier end dem, I har travlt med at være rundt og fange de her skæve agurker og lakridspiberne og alle de kedelige historier. Det er ligesom dem, der sælger overskrifter. Men der er jo en masse fællesskabsting, som jeg ikke rigtig tror, vi kan drive erhverv uden. Kommer fisken ind der, eller hvad siger du? Nej, den kommer faktisk ud her. Man monterer enden af posen på den her, og så pumper man med den her pumpe, så kommer fisken ud her, så sætter vi sådan slangen på her, som så pumper det op igennem vores afsilekasse, som dræner vandet fra, sådan at det er relativt tør fisk, der kommer ned i tanken. Det er de her aluminiumskasser, som så kan fordele det i de forskellige RSV-tanke, vi har. Danske fiskere, forskere og firmaledere er samlet her i Aalborg til konference om fiskerierhvervets fremtid. Søren Kvist Eliassen, hvilken betydning har EU for det danske fiskerierhverv? Man kan sige, at EU's fiskeripolitik og EU er altafgørende for fiskeriet. Der er nogle få indlandsfiskerier og helt kystnære, som er nationalt forvaltet, men ellers så ligger alt fiskeri under EU's fiskeripolitik. Og så kan man sige, eksport, salg af fisk, det foregår i høj grad til EU-landene, og det er jo så under handelsregler og det indre marked. Så EU er helt afgørende for fiskeriet og for fiskerisektoren. Hvordan mærker du egentlig EU's lovgivning i din hverdag? Jamen, den er jeg fyldt af det. Altså, og det er jo langt fra det hele, vi er bevidst om, hvad der kommer fra EU og hvad der er nationalt. Men altså, meget af fiskerilovgivningen er jo også afhængig af EU-reglerne. Jamen, vi mærker selvfølgelig, at mange ting, der kommer fra EU, vi skal igennem den regulering i EU, og det er jo selvfølgelig et komplekst system og et tungt system, og på den måde kan man da nok indimellem synes, at det virkelig er belastende at have EU i vores daglige regulering. Det er jo tit tidskrævende, hvis der skal tages en beslutning i et fiskeri, hvor man kan sige, vi har nogle korte sæsoner i noget af det, og sådan noget. Hvis så det skal igennem en lang proces dernede, så er det jo besværligt for os. Så på den del kan man sige, at EU er en tung mekanisme at skal igennem. Men generelt så har vi jo det er jo vigtigt både for bæredygtigheden og sådan nogle ting, at vi kan lave nogle fælles tiltag og fælles beslutninger på at følge rådgivningen. Så på den måde er det jo meget mere bæredygtigt fiskeri. Nu kommer vi op i skibets styrehus. Herfra kan du se de fiskeredskaber, som vi skal fiske med på den kommende tur. Lige nu har vi en turbistravl på hver af tromlerne, og så har vi nogle poser, der er klar til at blive monteret, når skibet afgår. Og her kan du se alle de forskellige instrumenter, vi har til både fiskesøgning og navigation. Alle de skærme der? Ja. Okay. Som er computerbaseret det hele. Ja. I kan simpelthen lokalisere stimerne og vide, hvad der skal ske. Ja, den vi står og kigger på nu, det er bare, det er et elektronisk søkort. Ja. Som sikrer os, at vi altid har opdateret søkort ombord, så hvis vi kommer til en ny havn eller en havn, hvor der er lavet nogle forandringer, hvor de har flyttet nogle bøjer og sådan nogle ting, så kan vi se det på den. Kan EU gøre mere for jeres branche og for fiskeriet i Danmark generelt? Jamen det kan man jo godt, altså, hvis man sætter nogle flere ressourcer af i EU-systemet til at varetage vores interesse. Altså for eksempel ekspeditionstider og måske også for at sige, når der kommer nogle. For indimellem kommer der jo også nogle rigide forslag, og meget af det bliver jo, altså det er jo noget, som skal dække hele EU i meget forskellighed. Altså der kunne man jo godt sige, at hvis man sørgede for, at tingene de blev mere spiselige for os, altså, og nemmere at have med at gøre. Altså problemet er jo den der lange behandlingstid, der tit er på de forskellige forhold. Altså kunne man ligesom få den gået lidt mere i gang, så vil det være en stor fordel for os.
Hvor mange mennesker er der ombord, og hvor lang tid var fangsterne typisk? Jamen, vi har 9-10 mand ombord ad gangen, og lige så stor en besætning går der derhjemme, så de kører en 1-1-ordning, hvor de hver især bliver enige med hinanden om, hvornår er de ombord, hvornår holder de fri, altså, så de skiftes til at være ombord i en periode. Ja, er der noget med, at der skal helst være en fra den forrige besætning med, så man ved, hvad der er sket, eller hvad, sådan I får en flyvende udskiftning måske? Flydende udskiftning, ja, det forsøger vi at gøre her ombord. Der er nogle skib, der kører med helt besætningsskifte. Nå. Vi foretrækker at lave den flydende udskiftning sådan, at vi stille og roligt skifter besætning, ja. Så synes vi, at skibet fungerer mest optimalt. Ja. Jamen, hvad laver så de her 10-12 mand? Jamen altså, når skibet nu afgår fra Hirtshals i morgen aften, så er der noget klargøring af grej og sådan noget, inden man når fældet, som tager cirka et døgns tid at komme ned til fiskefældet. Og så påbegynder man jo fiskeriet. Tobisfiskeriet foregår i de lyse timer, så forhåbentlig så fredag morgen, så skal vi gerne have en travl ud og begynde at fiske tobis. Mm. Hvor mange skal der til at få at holde styr på sådan en travl? Jamen, det bliver en 9-mands besætning, der kommer til at sejle afsted i morgen her. Jamen, EU, det er jo vigtigt for hele dansk fiskeindustri. Vi kan sige, at nationalt betyder det måske ikke så meget, men EU-politik er en vigtig brik. Og hvad betyder EU for dig og din virksomhed? Jeg vil næsten sige, at det betyder alt. Altså, når vi laver lobbyisterne, så er det ikke over på Christiansborg, så er det EU. Og det betyder mig, altså, det er jo dem, der sætter lovgivningen og rettighederne for, hvordan vi må gebære os. Hirtshals ligger jo i det, man i EU-termer kalder landdistrikterne. Hvad bør EU efter din mening gøre om at støtte udviklingen i jeres område? Jo, men altså, vi ser jo nu, altså, vigtigt for os, er jo, at vi har en havneareal, og vi kan jo se, at Hirtshals havn udvikler sig meget. Og som jeg sagde til en tidligere, det er jo sådan ligesom lille Dubai, altså den måde, vi får mere areal på, er jo at gå ud i havet. Du og din bror, brødrenes lige, I har 5 fabrikker. Er der også god udvikling de andre steder? Jamen, det vil jeg sige, det er. Altså, de sidste par år har været for de fleste i industrien været rigtig gode, både for fiskere og for os producenter. En af EU's opgaver er at fordele fiskekvoter. Lad os se nærmere på, hvordan det foregår. Hvert år fastsætter EU's fiskeriminister fiskekvoter for alle medlemslande. Ministerne beslutter altså, hvor mange tons af hver type fisk, hvert medlemsland må fange i det næste år. Fiskekvoterne blev indført, fordi det er svært at kontrollere fiskeriet inden for kun et enkelt farvand, da fisk ofte bevæger sig rundt inden for flere medlemslandes territorier. Hvert land bestemmer selv, hvordan kvoterne fordeles mellem fiskerne. Hvis et land overskrider sin kvote, får landet en lavere kvote næste år. EU har også aftaler med tredjelande, som giver EU's medlemslande adgang til deres fiskeressourcer. Er det godt eller dårligt, at hele EU har en fælles fiskeripolitik og kvotefordeling? Ja, det er jo en nødvendighed. Altså, i og med, at vi fisker i EU-farvand en rigtig stor del af vores tid, så kræver det jo nogle regler, som er ens for alle. Altså, så det er én spilleregler for alle spillere. Så det vil ikke være en god idé, at de enkelte lande selv styrer deres egen fiskeripolitik og kvoter? Det kan jeg ikke rigtig forestille mig, hvordan det kan lade sig gøre. Det er i hvert fald også besværligt, hvis vi skal have... hvis vi både skal forholde os til nationale regler og EU-regler. Altså, så bliver det svært nok at finde ud af et sæt regler. De overordnede regler, synes jeg, at det er fint, at det kommer fra EU og fordelingen af kvoter og sådan nogle ting. Men det er jo klart, at man har, altså, vi har jo stadigvæk regional regulering på nogle områder og forskellige måder at fordele kvoterne på. Altså, vi har jo IOK og FKR-systemet i Danmark, hvor i nogle andre lande gør de det på en anden måde. Men at de overordnede linjer er ens. Og man siger også, at de reguleringer, der er i forhold til, hvordan man skal fiske, om man skal have kamera eller ikke kamera, eller hvad man skal, at de er ensartet for alle fiskere. Det er jo vigtigt for os, at når man indfører nogle ting, at det så bliver lige for alle, der fisker i de farvande. Fisken respekterer jo ikke landgrænserne, så de bevæger sig rundt i havene, nogen mere end andre. Og derfor så er der behov for, at man har
nogle fælles aftaler omkring, hvor meget må der fiskes, og hvem må fiske det her, så det ikke er hver land, der definerer det selv. Og fordi måden at fiske på måske også kan påvirke bestandene for de andre, og i øvrigt naturen, så giver det god mening at have en fælles fiskeripolitik. Man kan så diskutere, om alle dele skal være på EU-niveau, eller hvor langt man kan trække elementer af det ned. Og man kan jo sige, at noget af det, der påvirker fiskerisektoren generelt, fordeling af kvoter, hvordan de fordeles nationalt, det er jo nationalpolitik. Så en del af det ligger allerede i det, man kalder implementeringen af den fælles fiskeripolitik. Så en del af det bliver allerede forvaltet eller bliver tilpasset i det enkelte land. Så jeg mener, der er behov for, at man har nogle fælles aftaler. Og der er det jo oplagt, at det er i EU-regi, når nu vi er medlemmer af EU. Jeg tror, det er fint, at der er en fælles fiskeripolitik. Vi er simpelthen for lille i Danmark til at kan have en magtfaktor, hvis vi er alene. km stik vest her fra Hirtshals ligger Skotland. Skotterne er også meget afhængige af fiskeriet, og EU betyder en stor del i deres hverdag. Lad os tage til den skotske by Frasenburg og se på fiskeriet der. Her i Frasenburg ligger skibene side om side, har 11.000 indbyggere, og de har alle relationer til fiskeriet, enten som fiskere eller industrien, og sådan har det været i generationer. Nu skal vi møde en af skiberne på skibet Grateful, og det er Derek Carno. Nice to meet you. Welcome to Frasenburg. Thank you very much. Is it your ship? Yes, it's the family's business. Family Grateful. Business. Grateful's the name of the ship. Okay. Built in Carstensen's in Skagen. Yeah, the hull. The Carstens were the main contractors in the build. The hull was built in Poland in Gdansk, and then towed to Carstens in October 16, and then Carstens did all the fit out, and it was delivered to us at the end of July last year. So it's not a year old yet. Will you show us a ship, please? Yes, no problem. As growing up as a child, when the UK joined the EU, there was nothing that was spoken about in the house. So we never changed from being British to European citizens. I didn't really appreciate EU until I went for fishing safety meetings. One of the things that I do is I do fishing and safety and training for the UK, well, for Scottish industry, through the Scottish Fishermen's Federation. And you had to go to Brussels 3 or 4 or 5 times a year to join up with your other European brothers and talk about fishing safety. And it wasn't until I'd started those meetings nearly 10 years ago that I actually got a real understanding of what the EU was. A big machine, a big, big machine. It has to be fed with a lot of money. We pump the fish from the stern of the ship. Yep. And it comes up all the way forward and into this big box. The big box you see up here is just a sieve. Yep. We don't want the water, we just want the fish. And then where we decide to put the fish will travel down these pipes, each fish tank. Yep. So there's 11 tanks on the ship holding the fish. So the fish make their journey down this pipe and into the fish tank. And these are the hatches for all the fish tanks. Mange fiskere føler, at EU er blevet for byråkratisk og er kort sagt til besvær. Forstår du deres tanker? Ja, det gør jeg. Altså, det er meget byråkratisk, men der er jo nødt til at være en fiskeripolitik. Men det byråkratiske kan man sige, at vi oplever jo alle sammen, at bureaukratiet vokser, der er utallige registreringer, der er indikatorer, der pludselig bliver mål for sig selv osv. Men fiskeriet er nok ekstra bureaukratisk, og det er der forskellige forklaringer på. Det ene er jo, at det som en af de få områder faktisk er EU-fiskeri eller EU-politik, og derfor så er det den samme lovgivning, der gælder fra
Middelhavet og helt op til den nordlige Nordsø. Og det kender vi jo fra danske sammenhæng, at der kan være lovgivning, som føles mere relevant i København end ude på landet i Nordjylland. Og det er det samme, vi løber ind i her. EU og er opmærksom på det. Der har været mange diskussioner omkring den seneste revision af EU's fiskeripolitik. Og derfor så introducerede man, der var forskellige forslag, man valgte så at sige, at vi laver nogle såkaldt regionale grupper, som består af embedsfolk fra de lande, som hører til en givet havområde, for eksempel Østersøen eller Nordsøen. Og det er så de her regionale embedsfolk, der udformer en forvaltningsplan. Den skal så ganske vist godkendes af kommissionen for at sikre ensartethed og bevaring af bestandene, men det bliver udformet på regionalt niveau. Og derfor er man på vej til at lave noget, der ligger tættere på. Så den ene del, det arbejder man på. Den anden del er så nok, at fiskeriet er meget svært at kontrollere. Og det betyder, at man har en lovgivning. Hvis man opdager, at man er lidt for kreativ, eller måske ligefrem snyd, så er der blevet lavet et nyt lag af lovgivning, og et nyt lag osv. Så man har lovgivning lag på lag, og det betyder, at i nogen sammenhæng, så kan det føles som om, at de er selvmodsigende. Og det hænger nok sammen med også det her, at det er svært at kontrollere. Jeg håber på, og det diskuterer man også, at kan få nogle enklere kontrolsystemer, sådan at vi som samfund kan være mere sikre på, at der ikke bliver overfisket, eller at bestandene bliver ødelagt. Men det handler meget om tillid, både fra forvaltningens side, tillid til, at fiskerne udviser ansvarlighed, og så den anden side, at fiskerne har tillid til, at systemerne er fair, at de giver mening. Så det er noget, jeg på den ene side oplever, der er i udvikling. På den anden side må man sige, at altså helt generelt samfundsmæssigt, der er vi jo over i mere kontrol og måske lidt mindre tillid. Og det til sammen fordrer ikke ligefrem øget ansvarlighed. Så man kan sige, der er måske nogle samfundsmæssige træk, der går lidt den anden vej. Men der er opmærksomhed på at trække beslutningerne og formuleringerne, design af lovgivningen lidt tættere på, og så forståelse af, at man er nødt til at forenkle regelsættene. Så også som forsker på Aalborg Universitet, kan du måske konstatere, at EU trods alt lytter til fiskernes kritik om bureaukrati og gør noget ved det? Ja, altså der var en lang proces forud for revisionen i 2013, hvor det her blev bragt op, og også fra kommissionens side sagde man, vi har nogle problemer her. Men det er jo svært, netop fordi vi ser det i alle dele af samfundet, at bureaukratiet måske har en tendens til at øges, fordi vi vil have mere kontrol, vi vil have mere sikkerhed for, at reglerne bliver fulgt. So Derek, this is the bridge. This is the wheelhouse, yes. Yeah. This is the nerve center, I suppose, of the vessel. Yeah. And we've got lots of electronics up here nowadays. Yeah. Lots of people don't appreciate all the technology that goes into a fishing vessel. Yeah. But very much the hub of the boat, where all the action happens when we're fishing, I suppose. Yeah. And at sea, there will always be one or two guys. Yes, it's always at sea. The wheelhouse is manned all the time. Yeah, okay. All the time. To me personally, it's been very sad to see an industry that I've been brought up with, to see it changing dramatically based on ideas and regulations coming from a central government, you would say. That's been very difficult. Lived here all my life, been born and bred here all my life, and to see the industry going backwards has been hard, very hard. Well, in terms of the EU, it's an institute that we feel over the last decades has become too centralized, too much power, too much control, and for us it's, I'm not saying it's totally out of control, but for us it's a million miles away from what we thought the initial concept was, which was a common market. And us in the fishing industry, just, we think it needs to be reformed. In the fish tank, we put a percentage of refrigerated seawater, and then we put the fish on top of the refrigerated seawater, and then we chill the water down. So the fish goes into -1.2 salt water, yeah. And then the fish will raise the temperature of the water to about 6 or 7. Okay. And then
We have got plant on board the boat that then chills the water back down to minus 1.2. And the key in this game is the faster that you can get the water beside the fish down, the better a quality of product you will deliver in the marketplace. I have a lot of good relationships with my colleagues in Europe, very good relationships, but for me, I don't feel I'm part of this big European project. Good. What's the idea on closing this, actually, because they can't jump up? No, they can't get out, but it's important to maintain. This is like a fridge. Yeah. No one in their house puts things in a fridge and leaves the door open. And we're the same on the boat. So once the fish is in and everything's done, everything's closed and sealed up. Is it an advantage, EU having a common fishery policy and quota distribution? No, I think that's been a big mistake from EU. I think they tried to centralize all that when it should have been left more to individual states to organize. So you think it's better if the single countries rule their individual fishery policy and quotas? I think it would be more beneficial for the fishing industry. Yeah. So this is one of the engine rooms on the boat. Yes. There's four engines on the boat, main engine, and then three auxiliary engines. So this one here, we class that as being our emergency generator. Yeah. So it's got its own switchboard here. So if something goes wrong in the aft engine room and we lose power for some reason, this one will start up and it will give us power to the ship. So it's basically just one of those, it does other things, but that's its main job, is to provide us with emergency power. You haven't got too much fishing in Scotland, but you look happy and your ship is called Grateful. Are you a happy man? We're very, very happy with the ship. We've had three seasons now with the new ship since it was delivered, and everything's working very, very good. And as you say, the boat's called Grateful, and it's a good mentality to have in life. It's a good disposition to have in life, is to be grateful. And we are very, very grateful to have this ship. And to be able to call this our workplace. Good luck in the future. Thank you very much. Pleasure. En af de store forskelle på dansk og skotsk fiskeri er, at Skotland skal ud af EU i 2019. Det kan komme til at koste flere danske arbejdspladser og koste økonomi for Danmark. Det ser vi på i den næste udsendelse. Tak for nu og på gensyn.